Her i sidste weekend, den 25. til den 27. blev der afholdt en afdeling af Pepsi Max Beach Volley Tour. Middelfart City Grand Slam var en af de første turneringer, der kunne spilles på grund af corona. Vejret viste sig for sin pæne side over weekenden, og der var mødt mange mennesker op for at se noget beach volley. Det første, I skal se, er præmieoverrækkelsen af Elite Division for kvinder, og det var en ret spændende kamp, der trak ud, og der skulle hele 8 matchbold til, før vinderen blev fundet. Vi fik også formanden for Middelfart Volleyballklub til at fortælle os lidt om turneringen. Jamen, i Middelfart Volleyballklub er vi jo rigtig glade for at kunne arrangere DM i beachvolley, en afdeling af DM her i Middelfart for første gang nogensinde, sammen med Middelfart Kommune og Volleyball Danmark og en hel masse lokale sponsorer, som har bakket rigtig godt op om det arrangement. Lige fra fredag så til her søndag, der har der været kampe både på herre- og damesiden, og lige nu der er det herrefinale, der er på plads og ved at være godt i gang, og det er sådan set den sidste kamp her for weekenden. Det har været en kæmpe stor opbakning lokalt, hvor der har været tilskuere med eneste dag, og der er simpelthen blevet kæmpet til den sidste bold hele vejen rundt i alle kampene. Vi har valgt at arrangere det her fra Middelfart Volleyballklubs side, fordi beachvolley er en voksende idrætsgren og sportsgren, hvor vi står her ved Kulturøen
og har anlagt to midlertidige pladser, som bliver fjernet efter stævnet. Og det har kun kunne lade sig gøre, fordi vi har en god opbakning for vores samarbejdspartnere. Vi har valgt at placere det her, fordi vi har ikke andre baner i Middelfart Kommune, hvor det lever op til kravene, om de er både nationale og internationale mål, der er for banerne. Og derfor har vi her ved Kulturøen valgt at anlægge de to baner for at give maksimal placering, så man kan se det både som lokal, men også som gæst, når man kommer hertil. Og vi håber jo på, at I også i fremtiden kan lave flere arrangementer og events af den her dur. Vi har i hvert fald set, at sådan DM i beachvolley, det kan samle rigtig mange mennesker. Og det har også været fantastisk at opleve, at vi først på ugen kunne få både 5. klasserne i mandags rundt omkring i Middelfart Kommunes folkeskoler til at deltage i skolestævn. Om tirsdagen var det 6. klasserne, om onsdagen var det 7. klasserne, og om torsdagen havde vi virksomheder, organisationer og også politiske partier til at dyste om, hvem der var bedst. Og det er jo sådan lidt sjovt, fordi det er jo en læring, og det er jo for at lære hinanden at kende og få et bedre fællesskab. Og der har bare været opbakning hele vejen rundt, og det er vi sådan set rigtig tilfredse med i klubben og glade for. Så tak til alle dem, der kigger med, og også tak til alle dem, der prøver at deltage, eller har lyst til at deltage i både volley og beachvolley. Det styrker i hvert fald sporten og om, hvordan volley bliver spillet her, både lokalt og i Danmark. Vi slutter vores lille indslag fra beachvolley af med overrækkelsen af medaljer til elitedivision for herrer. Og start med at byde kæmpe stort velkommen og tillykke med tredjepladsen til Jakob Stormly og Mads Mølgaard. Her får de også præmier fra Tyvers hovedsponsor, Pepsi Max. Så er der en bold, den overrækkes af Middelfart Volleyballklub og præsenteret Middelfart Sparkasse. Her kommer checken på 2.000 kroner til anden plads, overrækket af Middelfart Kommunes formester. Nummer 2, Middelfart City Grand Slam, Jakob Brink, Daniel Thompson. Middelfart City Grand Slam, mine damer og herrer, Nikolaj Hormann og Christoffer Abel. Ja, hun vil gerne danse mambo denne weekend i Middelfart. Her får de præmier fra Fisherman's Friend. Sunshine og fra hovedsponsor for den danske beachvolleytur, det er Pepsi Max. Middelfart Volleyballklub overrækker præmie fra den og Middelfart Sparkasse og 24 kroner overrækker borgmester Johannes Lundfrud. Mine damer og herrer, vinderne af Middelfart City Grand Slam, de hedder Nikolaj Hormann og Christoffer Abel.